Jeg hedder Chip. Jeg er 22 år gammel, og jeg kommer fra Ribe. Så jeg tænker, jeg vil trække nogle spørgsmål nu. Hvad er du mest tilfreds med hos dig selv? Og det er helt klart min numse. Jeg er kæmpe fan af min røv. Den er rigtig glad for. Hvor går du i byen hen? Jeg går normalt i byen på Pionærbar i Esbjerg. Der kan jeg rigtig godt lide at være. Gode mennesker. Jeg kender dem alle sammen. Hvem er den lækreste reality-fyr i Danmark? Det må være Taito eller Jonas. Den lille smule især. Hvad har du gang i lige nu? Jeg læser til socialrådgiver i Esbjerg. Og så er jeg medejer af et eventfirma. Og så har jeg travlt med mit nudart og mine mange fotosessioner, jeg er blevet booket til. Og jeg har rigtig travlt lige for tiden. Hvorfor meldte du dig til X on the Beach? Jamen, jeg tabte et væddemål til min ekskæreste, som var med i tidligere sæson. Og så meldte jeg mig. Og det var super fedt. Og så kom jeg med. Det var en kæmpe oplevelse. Det er jeg mega glad for, at jeg gjorde. Hvad siger dine forældre til X on the Beach? Mine forældre har sat deres hus til salg. De synes, det er sindssygt pinligt, at jeg er med X on the Beach. Ikke, at de ikke bakker om op i det. Det gør de virkelig. Men de synes godt, jeg kunne have gjort noget andet end det i hvert fald. Også på grund af de ting, der sker mig noget. Hvad har det betydet, at du har været med X on the Beach? Jeg har lært sindssygt meget om mig selv. Hvem jeg er som person, og hvad jeg kan holde til. Hvor meget jeg vil finde mig i, og hvor lidt der egentlig skal til, før at jeg falder for en fyr. Hvordan scorer man dig? Der skal rigtig meget til, før man scorer mig. Det er rigtig sjældent, at jeg bliver scoret. Hvis jeg ser en fyr på en klub eller ude i byen, jamen, så er det fordi, at jeg har valgt, at han skal have lov til at score mig. Det er ikke sådan, at man bare kan score mig. Der skal meget til. Kunne du finde på at få hjælp til noget hos en kirurg? Ja, det kunne jeg godt. Jeg vil rigtig gerne have lavet mine bryster, og så vil jeg også gerne have lavet mine læber, fordi de er lidt skæve. Så det er noget med, at jeg skal tegne det lidt op, for at det passer symmetrisk. Så det vil jeg rigtig gerne have fikset. Meget træner du? Jeg træner rigtig meget. Jeg har eget fitnesscenter derhjemme. Og så rider jeg 4 gange i ugen som minimum. Jeg har min egen hest. Og vi har startet rigtig mange stævner, så det kræver, at jeg er topform hele tiden. Så jeg passer godt på min krop. Beskriv dig selv med 3 ord. Sjov, udadvendt og akavet. Hvad kunne du aldrig finde på? Analsex, det kunne jeg aldrig finde på. Det her at være nudart og socialrådgiver, det er sådan en kæmpe kontrovers. Og jeg er kæmpe fan af kontroverser. Nudart, det handler om at udtrykke din krop og hvem du er som person. Det handler meget mere om følelser end en seksualitet. Og derfor tænker jeg, at det ikke går så meget imod det, jeg laver som socialrådgiver. Jeg håber selvfølgelig ikke, at dem, jeg rådgiver, ser det, fordi at det er lidt en gråzone. Jeg håber stadigvæk, at folk kan tage mig seriøst og tage mig som professionel, når de møder mig ude i verden. Men man ved jo aldrig. Tag det, som det kommer. Hvad kigger du efter hos andre drenge-fyre? Jeg kigger meget efter deres øjne og deres kropsbygning. Det betyder rigtig meget for mig, at de træner og går op i sig selv. Og så skal han selvfølgelig være højere end mig, men ellers så har jeg en meget bred smag. Men jeg tænker, det vil være tid til, at jeg skal have noget at drikke. Jeg føler mig helt tørstig efter lige at spørgsmål. Så det er hyggeligt at møde jer. Vi ses.